Hvad så, boys and girls? Velkommen til den her video. Jeg ved ikke, om jeg egentlig ser rigtig ud lige nu, men jeg har taget en lur i dag, fordi jeg var fucking smadret efter at komme hjem fra skole. Så jeg tænkte, at nu putter jeg lige lidt. Så jeg tog en lur, og så vågnede jeg op nu her. Jeg vågnede op på gang. Det er lige meget. Jeg fik så et klip tilsendt af min kammerat, en dude, der sad og streamede. Og da han sad og streamede, der sad han på Open TV, og der mødte han selvfølgelig nogle folk. Men der var lige specielt en, han mødte, som der var ikke kunne lide mig. Han kunne heller ikke lide nogle andre. Men det var sådan lidt de grunde, han havde til det. De gik rigtig nogen mening. Jeg mener, han har skrevet med mig før, og jeg er lidt efter hans beskeder, fordi jeg kan egentlig ikke huske det, at jeg blokerede ham af den årsag. Eller jeg kan ikke engang huske, at jeg blokerede ham i det hele taget. Så, men jeg synes lige, fordi I kan lige få det klip, som det var, jeg fik tilsendt, og så kan I ligesom sådan høre, hvorfor jeg måske bliver nysgerrig på at se, hvad han egentlig snakker om igennem hele videoen. Fordi det er jo kun lige et lille sådan 20 sekunders klip, så I kan lige prøve at se det her. Jeg har også sagt, at hvis jeg ser Jax, så klarer jeg ham også. Fordi han er ikke et hak bedre end Pi Laversen. Så han vil simpelthen hakke mig ind, hvis han ser mig. Af hvilke grunde? Åbenbart fordi jeg blokerede ham, åbenbart fordi jeg har nogle andre holdninger end ham, eller et eller andet. Der er ikke nogen god grund til at klappe nogen ned. Hvorfor fanden skal man klappe? Altså, hvad fanden får du ud af? Nå, okay, så holder jeg min kæft på nettet fremover. Nå ja, fordi også fordi folk på nettet, de lukker også røven, fordi det er jo ikke fordi man kan være anonym på nettet eller noget, altså eller bare sådan generelt ikke sådan. Folk der siger noget på nettet, de er sådan lidt rimelig uskadelige, fordi der kommer ikke rigtig så mange konsekvenser ved det. Eller ham der Avo-dude, eller hvad fanden han hedder. Det er fordi Jaxxon, de har brugt sig over, at Pia Laursen og sådan noget, de sletter og folk for deres sociale medier. Og det tror jeg, at det han snakker om, det var, at der var på et tidspunkt, hvor Fie, hun blokerede nogen på Twitter, som der var sådan lidt uenig med hende. Og det har jeg egentlig ikke huske, jo, jeg kan godt huske, da det skete, men jeg kan ikke huske, hvilke årsager, fordi dem, jeg har blokeret på Twitter, jeg har blokeret nogen på Twitter, det har bare været af grunden, fordi de enten ikke har kunne snakke ordentligt med mennesker, eller fordi de bare har lavet sjov sådan på andres bekostninger, fordi de har nogen af mine kammerater, eller fordi de måske har en sygdom eller noget. Så har jeg bare blokeret dem, fordi de gider ikke høre på det, bidder ikke til min Twitter feed og sådan lidt whatever. Altså. Så hvis I virkelig vil mig noget, så kan I godt kontakte mig andre steder, men det er jo egentlig bare harassment et eller andet sted. Det gider jeg bare ikke se på, så det er egentlig bare derfor. Det er ikke fordi jeg er uenig med dem eller noget, jo, det er det måske også, men det er så på andre punkter, men det er jo ikke fordi at det de siger, det måske ikke giver mening, det er bare fordi jeg kan ikke bruge det til noget, når de sidder og sådan og sviner mig til, i stedet for bare ligesom komme med argumenter. Ja. Når han siger, at det har en holdning, det gør også mig. Det har også sagt. Så det var det klip. Men det var ikke det eneste, fordi der er en hel stream også, som man ligesom godt kan se bagefter. Der er, han snakker med ham omkring i 10 minutter, så det synes jeg lige, vi skal se. Tag lige en smøg sammen frem, fordi han er jo gay, ikke? Han er jo gay, ham her. Det er han. Forkert pakke små, ja. Jeg må indrømme, du ser bedre ud, når du sover. Så er det godt, at jeg ser mig sove. Hvem ved? Nej, fuck it! Min computer har aldrig tændt, når jeg sover. Hvem siger, man har brug for en computer for at kigge ind i et vindue? Held og lykke, man kigger ind i et vindue, det ligger 4 meter over jorden. Vi spoler lige lidt frem, fordi jeg ved ikke lige, der er sådan lidt lidt hyggesnak her, så vi klipper lige frem til, når der sker noget. Må du mærke, at jeg kan få ud af det her glæde? Og et alkoholmisbrug. Alkoholmisbrug, ikke? Ja. Små børn, jo. Jeg er et lille barn. Er der en lille kød, men fordi han ikke drikker øl, mand. Skal du til fest i dag? Nej, skal jeg ikke. Jeg skal op og tidligere arbejde i morgen. Så, det er sådan der. Det er nu, det kommer, ikke? Jeg skal op og arbejde tidligere i morgen. Nå. Nej, jeg skal ikke. Jeg skal ikke til fest, ja. Jeg skal slappe af i aften. Hvad arbejder du som? Jeg arbejder som bartender i weekenderne, og hverdagen arbejder som noget, der hedder administrativ kommunikation. Drikker du så alt ynden som bartender? Jeg må godt drikke på arbejdet. Laver drinks. Drikker til mig selv. Jeg behøver ikke at betale på dem. Nå, han behøver ikke at betale. Ind, ikke? Nej. Jeg spørger lige igen. Og jeg spørger med en dybere stemme. Og han er styrmand her, han prøver bare på at lave en joke. Kan jeg ikke lige komme med ind? Kan du ikke lige skaffe mig med ind? Men han er bare noget af det tørste ham der. Han kan jo ikke fortælle en fucking joke. Nej, det gjorde du ikke. Ingen der kommer forbi den bartender her i går. Det er mit sted. Jeg laver gratis øl til mig selv. Sådan det. Gratis drinks. Du lader mig lige komme med ind, ikke? Nej. Det ikke. Okay, nu skal du høre her, okay. Det kommer derinde, når du gør nok. Okay, nu skal du høre. De her briller her, giver de ikke access nok? Så. Nej, du ligner Frederik Troslev. Jeg kan ikke lide Frederik Troslev, så nej. Nå, det er vel også fair nok. Man kan bare ikke lide nogle mennesker, men altså, hvilke grunde, det må vi lige høre. Det er content. Han er content. Han er content, hvor du, jeg har sagt, hvis jeg ser mig igen, så klapper jeg mig. Okay, så nu vil han også, altså ikke nok med, at vi slår mig ned, nu vil han også slå Frederik Truslev ned, eller hvad? What? Nej, jeg har været til byen, jeg har været i byen med ham. Nå, derfor. Det er en af mine gode, rigtig gode kammerater, hvis man kan markere på at fokusere igen.
En af mine gode kammerater, Emil Hansen, han er kæreste med Astro Olsen. Kender du hende? Ja, ja. Han er kæreste. Hedder du Diko? Jamen, jeg hedder hvad? Diko. Nej, det gør jeg ikke. Nå, oh, fuck. Fucking nødig! Emil Hansen, jeg har gået i friendschool med ham. Jeg slår lige hans navn, fordi jeg er ikke ude efter, at han fuldstændig bliver smadret på sociale medier. Jeg er egentlig lidt ude efter, at han egentlig kan se, hvor dumt det er, det han sidder og lavet. Jeg har så fået at vide af ham, der streamer der, at han har været fuld, men han har gjort det, fordi han sidder og drikker bajer. Men det er sgu lidt, altså, det ved jeg sgu ikke, en fuld mand lyver, ikke? Er det ikke det, man siger? Altså, det kan man sgu ikke sige, det er en undskyldning. Hvis det er en undskyldning, så skal man ikke komme ind på hjemmesiden, hvor man kan være sammen med andre, hvis man ikke kan finde ud af at være ordentligt, når man er stiv. Okay, min gode venner med ham, han er kæreste med Astrid Olsen. Nå. Jeg var sjovt nok, jeg skulle lige sådan noget pre-party. Altså, før jeg skulle i byen, ikke? Og lige kom til dagen, hvor jeg var med altså, Astrid Olsen, Emil Hansen, Frederik Troslev og sådan noget, Alexander Senjota. Der er ikke en øl med Alexander Senjota og du ved, Frederik Troslev. Jeg sagde direkte til ham, at hvis jeg ser dig igen, så klapper jeg dig ind. Holy moly. Okay, så der er egentlig ikke så meget kontekst til det. Han vil egentlig bare slå Frederik Truslev ned, hvis han ser ham igen. Og det var bare fordi, han mener, at han er flabet. Altså, nu har jeg mødt Frederik, ikke? Og det er ikke fordi, han er flabet. Det er bare sådan, han er. Altså, det er bare hans måde at være på. Jeg kan også godt være flabet på visse punkter, men det er jo ikke fordi, det er noget, jeg mener. Det er bare fordi, det er sådan, jeg er. Så hvis jeg ikke vidste bedre, så lyder det egentlig bare, som om man vil slå ham ned, fordi han er til fyre. Og det, altså, det er en fuck. Altså, det er bare en homofobi, med at gøre. Altså, jeg kan ikke se nogen god grund til, hvorfor fanden her, det var, han vil slå ham ned. Og altså, det er egentlig sådan, jeg ser det. Nu ved jeg så ikke så skrive, hvordan I ser det, men altså, som jeg ser det, så er han egentlig bare homofob, fordi trusler, han er sgu harmløs. Der er ikke nogen point i at slå ham ned, det er sådan lidt, altså. Bare fordi, altså. These kind of people, man, they freak me out. Altså, fordi jeg kan ikke lide sådan en, der laver en video, hvor han siger, at han er homoseksuel, og alle mennesker med en lille smule, bare få hjernesætter, ikke også? Det mister han var homoseksuel. Der er også forskel på, om nogen de ved det, og så er man selv kommet ud med det til resten af verden, fordi, nej, det var ikke alle, der vidste. Jeg havde nogle veninder, som der har set om i sådan et års tid, eller sådan noget der, de har været sådan, nej, er til piger, og det er sådan lidt. Altså, om man er til piger eller drenge, det er jo fucking ligegyldigt et eller andet sted. Altså, I kan jo høre på mig, at det er det, han går op i. Han åbenbart er til fyren, og han er sur, han har vundet guldtuben og pris over det og sådan noget der, altså. Han kan vinde årets video på det. Man kan så diskutere, om det er noget vildt, og så er det, at man kan vinde årets video ved at springe ud. Det er, hvad det er. Men at komme og sige, at nej, han behøver ikke at lave en video, fordi det ved folk godt i forvejen. Det kan godt være, at folk de godt vidste i forvejen, men den video, den var nok mere for hans egen skyld, end det var for andres skyld. Tænker jeg i hvert fald. Altså, det er don't take it so tungt. Det er også samme, jeg har også sagt, hvis jeg ser Jackstar, så klarer jeg ham også, ikke? Nå, men jeg er jo ikke til fyre. Altså, hvad er hans grundlag nu? For det er nu, den fyr her er fyldt med overraskelse, er vi enige. Fordi han er ikke et hak bedre end Fie Laursen. Eller ham. Jeg skam også mine fans, man, og laver tøj hjemmeside og sådan noget shit der. Det er Avodude, eller hvad fanden han hedder. Det er fordi, Jackstar, de har brugt sig over, at Fie Laursen og sådan noget, de sletter og folk for deres sociale medier, og blokerer dem, ikke? Ja. Når han siger, at de har en holdning. Det gør også med Jack Styler. Jeg er andet, der er bevis på, at han blokerer mig. Han er bevis på det. Ved du hvad, det er ikke engang fordi, jeg vil sidde og benægte, at jeg har gjort det. Fordi jo, jeg blokerer folk, hvis de skriver nogle idiotiske beskeder. Han sidder, altså. Holy moly. Yeah, man. Too much drama for me. Men jeg har en holdning omkring hans ting, fordi nogle af de der videoer, han laver jo også, hvor han har et argument. Så sidder og siger, for eksempel den der med rygning, også. Nu ryger jeg selv, ikke? Jeg godt føler. Okay, så han ryger selv. Så det er jo ikke fordi, han skulle være biased på nogen måde. Han kan godt se det, jeg siger, er pointen i det, men altså, han er jo ikke biased på nogen måde. Jeg føler ham i det, selvfølgelig, men han så siger, at man får ikke nudes af det, bare sådan lidt, hvor det er. Jeg kan så høre nu, hvor jeg redigerer videoen. Der er sådan lidt, jeg er lidt tvivl, om man siger nudes eller nydelse, men jeg kommer lidt ind på det samme, så det er sådan lidt. Ja, det er fordi, jeg har sagt noget om, at få nudes i en video omkring rygning, så ja, det er bare lige for at clarify det. Ved du hvad? Jeg har fået nudes. Godt for dig. Nej, men for fanden, du får ikke nudes af at ryge, altså. Hvad fuck tror du selv? Prøv at ryge mange år, og så prøv at vågne op om morgenen, og så prøv at ryge en morgensmøg. Nå, en morgensmøg, den kan jo åbenbart. Det giver fjams, eller hvad? Prøv at mærke, hvor dejligt du har det. Ved du hvad? Skal jeg forklare noget her? Grunden til, at man synes, en morgensmøg, det er dejligt, det er fordi, man har ligget måske 8-9 timer, og så har man egentlig bare sådan ens krop, den vil gerne have nikotin, men den har så ikke fået. Så det er klart, når du stopper efter 8-9 timer uden nikotin, så når du får en smøg, så er det befriende, fordi din krop, den ligesom er hunger efter det. Min krop er ikke hunger efter en morgensmøg, men hvis jeg er begyndt at ryge, så jo, så er det nok, og så er det måske dejligt. Det er rigtigt nok. Det er klart, at du bliver tilfredsstillet, din afhængighed bliver tilfredsstillet. Og hvis du vil sidde og benægte det, så er det også værre nok, men altså. That's how it works. Og nej, det er klart, at jeg ikke har prøvet det. Jeg er klart, at jeg ikke ved, hvordan det føles heldigvis, fordi altså, det er
pisse dumt, altså. Nej, jeg siger bare, sådan er det, tro mig, det er alle ryger. Sådan har det. Nå, alle ryger! Ja, alle ryger. Det er heller ikke fordi, at de fleste ryger, de faktisk er afhængige af det, hvis de tager en morgensmøg. Hvis man tager en morgensmøg, så er man for det meste også afhængig af det, fordi så er der nogen, der siger, at man er festryger. Men festen, den slutter jo aldrig. Det er helt lyden fest, ikke? Så, altså, ja, det er jo klart, hvis du spørger alle ryger, så synes de, det er dejligt. Altså, det er også klart, altså, hvis det er, du spørger en ryger, når du har ikke røget i en dag, vil du gerne have en smøg, altså, så du spørger personen, om personen synes, det er dejligt, efter han har røget den. Ja, fordi personen har nok været trængende. Jackstall, han er jo en sød lille bleg dreng. Men det værste, han sidder og snakker om ting, som han aldrig oplever, fordi han sidder derhjemme og livestreamer og sidder og drikker fucking nisøl. Det er også bare fordi, hvis jeg sidder derhjemme, det er jo også, altså det er jo slet ikke harmløst på nogen måde, at jeg sidder der ikke er nødsel. Nej, det er klart, at jeg ikke vil ud og opleve det der. Jeg har jo været i byen på gangen, det ene og det andet. Men nej, jeg har ikke prøvet at ryge en smøg, fordi hvad fanden er pointen? Jeg har ikke prøvet at det ene, altså. Jeg ved ikke engang, hvad det andet sidder og snakker om. Ja, jeg sidder herhjemme, og så fyrer jeg en nisøl eller sådan noget der, fordi det er hygge, jeg sidder og gamer. Men det er sgu da ham, der sidder på sit værelse klokken, whatever, efter spisetid, en eller anden aften. Nej, en torsdag aften sidder han bare derhjemme i sit værelse, fyrer en smøg, fyrer en bajer. That's much better, man. I see. Altså sådan, du er hemmelig at komme i kamp, og så sidder der i Carlsberg efter. Jamen, det er det, jeg mener. Jeg vil hellere... Sidder der i Carlsberg? Nej, altså, juleøl ligesom er bare... Det er bare frøderen, så kan jeg godt være, at fyre en bajer efter, whatever. Må jeg nu ikke have lov til det, eller hvad? Nu må jeg ikke drikke øl, det er derfor, han vil klappe mig, eller hvad? Hellere, i stedet for at drikke en Hoffmann, så vil jeg hellere drikke det her. Jeg vil hellere have en... Så vil jeg hellere drikke det her. Vi skulle da ligeglade, at du vil sidde og drikke øl en fucking torsdag aften, mand. Man sidder ikke og drikker øl en torsdag aften, selvom hvis man skal på arbejde næste dag, mand. Hvad fanden er pointen med det? Jeg var ikke engang heller. Jamen helt seriøst, også de der videoer, jeg sad og havde en honning omkring de ting. Og skrev også til en privat, og jeg synes, det er dårligt, at jeg sidder og har en honning, og ikke engang været ude i det miljø og opleve det. Jamen altså, jeg synes også, det er en mærkelig holdning at have. Man synes, krig det er mærkeligt. Man har ikke været ude i miljøet op. Men du har ikke været ude i krigen og oplevet, hvordan det er. Hvordan skal du nogensinde kunne sidde og sige, at det er noget lort? Du kan jo selvfølgelig godt se ud fra ting, der er sket. Ud fra, hvad folk de har oplevet. Altså, det ene eller andet. Altså, jeg ved ikke, hvad for en miljø, han snakker om. Er det bylivet? Hvad fanden er det for noget? Altså, hvis det er sådan nogle typer som ham, der er ude i miljøet, så ja, homofobiske folk, der vil slå folk ned. Jamen ved du hvad, lad mig tage ud og fest og ryge med dem og drikke hele natten, ikke? Og sidde og drikke en torsdag aften. Det er jo bare perfekt, mand. God bless, altså. Så blokerede mig. Og jeg ved ikke helt. Altså, de der beskeder der, jeg har søgt hans navn op på min Facebook og min Twitter. Jeg kan ikke se, hvem jeg er blokeret. Det kan være, at jeg kun er blokeret med Messenger. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men jeg prøvede lige efter hans besked, og jeg kunne ikke finde den. Jeg er nok blokeret med den grund, at... Fordi han virker ikke som typen, der bare skriver, hey fyr, jeg er faktisk ikke enig med din video her, men det var en fed nok video, sådan noget der. Jeg er bare ikke lige helt enig af de her årsager her. Er det ikke sådan, at der skrev, hold kæft, du er dum, det der, du ser i videoen der, du ved ikke en skid om det selv, du ikke var ude og prøve det, men luk nu røven. Hvad fuck skal jeg bruge det til? Altså, nu har jeg ikke set, jeg ved ikke, hvorfor jeg blokerede ham, og jeg ved ikke, hvad for en besked, der er, han snakker om. Det ved jeg ærligt ikke, men altså, det kan være, han kan vise mig det nu efter, men altså. Jeg skal da med glæde forklare, hvorfor jeg blokerede ham, fordi jeg blokerer ikke bare folk uden grund, fordi jeg er uenig med dem, altså. Og det er sådan lidt, ja, jeg sidder og har mine holdninger i en video, og så sidder han og skriver sine holdninger til mig. Hvad kan jeg bruge det til, altså, hvis han ud med sin holdning, kan han bare lave en video selv, altså, det er det ikke, altså. Så hvis det er, hvorfor skal jeg have hans holdning? Det forstår jeg ikke. Altså, og det er ikke fordi, jeg blokerer folk, hvis jeg er uenig med dem. Jeg blokerer folk, hvis de ikke kan finde noget fucking skrive ordentligt, fordi det er ikke så skide svært. Altså, fordi hvis du gerne vil have en person, der skal svare ordentligt seriøst igen, skal man også selv være seriøst og ikke bare være en idiot. Jeg kunne ikke tåle, du var ikke fordi du var hate på ham, du var en konstruktiv. Du var konstruktiv. Jeg smutter nu. Det mener han jo nok selv, det var. Den var konstruktiv, men I don't know. Nu, min ven, du må have en fucking fed dag. Oh my god. Okay, guys. Stop, streameren skulle lide, men det kunne sgu ikke mere af det der. Så ja, det synes jeg egentlig bare, det var sjovt, fordi jeg vil godt lige vise ham der, fordi at sådan nogle idioter der, ikke også? Og jeg ved godt, der er nogen, der siger, at jeg ikke skal give ham taletid, det er noget andet, men jeg synes bare, nogle gange skal man så også bare vise, hvilke idioter der findes, fordi han vil slå truslen ned. Som jeg så det åbenbart, fordi han var til fyre, og det kan jeg godt se, det er også et kæmpe problem, og han kan slet ikke sove om natten. Det er derfor, han sidder der og drikker øl en torsdag aften. Det, altså, han kan slet ikke falde i søvn, men han sidder bare og tænker på, åh nej, der er folk, der er til fyre. Åh nej, hvad fanden gør vi med verden? Luk nu røven med et pas i din egen butik, det skulle jeg lige... Altså, Det er noget det mest irrelevante, du kan sidde og gå op i, altså. Og så måske har, altså, han har været flabet i byen eller sådan noget. Nej, du har bare opfanget det flabet, fordi du var på forhånd sikkert har taget en holdning om ham. Du kunne ikke åbenbart ikke. Du brugte ikke om, at han lavede en video, hvor han sprang ud, for det vidste alle åbenbart i forvejen. Det er ikke fucking din business. Lad mig nu lave en video, hvis han vil springe ud, og hvis det er det, han føler sig bekvemt med. Så hvor fanden skal du sidde og være selv over det? Så kan du sidde og være selv over, han har vundet en award for det. Whatever, det styrer du selv. Men en personlig video, hvor han måske... Eller hvor han faktisk får lettet noget fra brystet af, som han har haft inden i lang tid. Det er jo bare det problem, eller hvad? Det kan jeg godt se, det går ud over mange mennesker. I see. Man kæft.
Det er godt, mand. Og så har han skrevet et eller andet til mig. Igen, jeg ved ikke, hvor han har skrevet det hen. Jeg kan da godt... I don't know, altså. Hvis han har skrevet sin besked der til mig, så vil jeg da gerne se den igen. Fordi jeg har ikke bare blokeret ham, fordi han har været konstruktiv. Jeg har 100% blokeret ham, fordi han har været en fucking idiot. Det kunne det der klip mere end gerne prove, at han er. Men fint nok. Jeg kender ikke det der miljø der. Det er jo rigtigt nok. Altså, man behøver ikke være en del af det. Eller jo, det skal man jo. Du skal være en del af en krig, før du kan synes, det er dårligt. Sådan det, mate. Sådan det. Det vil jeg være nødt til at lære jo. Du kan ikke synes, et miljø er dårligt. Du kan ikke synes, rygning er dårligt, uden du har prøvet det. Hold nu op. Hold kæft, mand. I er da bare nogle fjollerøv. Det er jo det er sådan noget, I burde vige, ikke? Det er sådan noget, I burde vige. I hvert fald, guys. Jeg tænker ikke, der er så meget andet at rappe den her video op med, end at sige tak, fordi I så med. Og ja, vi ses i min næste video. Hey. Kan vi godt kalde det her en reaktionsvideo? Så det.